2 mere, tror jeg, du kan nøjes med. Hvor mange har jeg fået? 2. Den kommer nu her. Kommer den igen nu? Nej, nu skal jeg bare have knuden slået her, så har du kun en tilbage. Med sådan en fingerspids er det lidt tradition. Ja, den er i lang tid. Ja, der er mange nerver ude i sådan en finger, ikke? Det er jo ikke så ondt at skære sig med standekniven for at så det her. Mm-hmm. Men jeg kunne godt høre, at der var et eller andet galt dengang, han råbte ude i værksted. Ja. Men jeg troede så ikke lige, det var så slemt. Men det gode ved det er, at det er et rent kødsår, eller ikke? Ja. Ja. Nu tager vi den sidste. Bider røvballer sammen, Og Ronny. den kommer nu. Så. Det var slå knuden her. Det kan du slippe. Så kommer det faktisk til at ligne en finger igen. Det var dejligt. Ja. Hvor lang tid skal de sidde, de stæng? På sådan en fingerspids, der plejer vi at lade dem sidde 10 dage. Så kan hun lige lægge lidt forbinding på den, ikke også? Det bliver fint. Man holder jo altid øje med... Ja, for så er den lidt over. Og kæft, den har været god der. Man holder jo altid øje med, at der ikke går betændelse i sådan en finger, jo, ikke også? Så hvis den bliver rød og varm og hævet, så skal du lige få kigget på den. Det gør den ikke, fordi sådan et regelmæssigt snit, det plejer ikke at give betændelse. Men det siger man jo altid. Pas på alligevel. Ja, men nu lægger hun lige lidt på den, ikke også? Ja. Du overlever det. Tak for Jeg tror ikke, du får spor bøv med det nu. Nej. Så det er jo godt. Ja, det skal være. Ja, noget skal være. Ja. Det kommer hun lige ind og lægger på nu, ikke også? Ja. Okay. Ja, tak for. Ja, tak. Er det godt? Lige måde. Tak. Hej, hej. Nej. Ja, den var god. Hvad siger du? Og let. Heldigvis. Så, ja, så er det først,